Jeg hedder Peter Horn, og jeg er ledelsesrådgiver i en virksomhed, der hedder Peter Horn & Company, der beskæftiger sig med strategiske markedsscenarier og kommunikation. Personlig branding, det er jo den offentlige gengivelse af din person og dine færdigheder i den udformning, der fremmer dine muligheder bedst muligt. Og det kan jeg godt lyde lidt egoistisk, men sådan er det ikke, fordi det er et spørgsmål, man får omverden med, og at man giver et retvisende et ærligt billede af sig selv. Og årsagen til, at man skal bruge personlig branding, det er jo altså, at vi bliver mere og mere ens, når det drejer sig om uddannelse, hvorimod vores personlighed, det er den, der adskiller os fra andre. Så det er den, man skal lægge mere og mere vægt på, og det er så det, man gør i personlig branding. Mit udgangspunkt for personlig branding, det er, at hvis man ikke er synlig over for de målgrupper, man nogle gange har, så eksisterer man ikke. Så man er altså nødt til at finde ud af, hvem er min målgruppe, hvem er det, jeg skal være synlig over for, og så gøre en indsats på det. Men før det kan lade sig gøre, så skal man lige tænke sig om. Og det kan man gøre ved at lave en personlig varedeklaration, hvor man går ind og definerer indholdet af sig selv. Kender det fra supermarkedet, hvor man går ind og køber en dåse med et ukendt indhold, og så kigger man lidt på varedeklarationen for at sige, okay, er det noget, der tiltaler mig? Når man så har lavet sin personlige varedeklaration, så skal man også kigge på det ydre, og det er den personlige markedsanalyse, hvor man går ind og spørger sine kunder, sine leverandører, sine kolleger og andre, man er i berøring med, og som har betydning for en, hvad de i grunden synes om en. Og det kan godt synes, det er kompliceret at gå rundt og spørge andre, kan du godt lide mig? Men det er heller ikke den måde, man skal spørge på. Man skal spørge lidt mere ind til nogle detaljer, og så få svar den vej. Så at man måske spørger, synes du, jeg har løst den opgave godt? Synes du, jeg er behagelig at være sammen med? Og den slags spørgsmål. Og de fleste mennesker, de plejer at svare ærligt igen. Så det fungerer faktisk rigtig godt. Når man så har været disse interne aktiviteter igennem, så kommer den næste store prøvelse, kan man kalde det, fordi så skal man finde ud af, hvor man er suveræn henne, og hvor man bare er god. Når de fleste af jer skal fortælle, hvad vi kan, så kan vi faktisk ret meget, fordi der er mange ting, vi er gode til. Men der er egentlig kun én ting, vi er suveræne til. Og det er det, man er suveræn til. Det er det, vi er suveræn til. Det er det, vi skal fremme. Det er det, vi skal gøre noget ved og få vist til andre. Fordi det er det, der adskiller os mest, frem for det, vi er bare gode til, fordi det kan alle de andre altså også. Men i den her betragtning skal man selvfølgelig have med, at der er noget, der hedder det røde ocean, og noget, der hedder blå ocean. Og der skal man også lige finde ud af, hvor meget af det blå, man skal komme i det røde. Fordi hvis man kører over et rent blåt ocean, altså kommer med noget, der er helt nyt, så tager det store kræfter at trænge igennem med sit budskab. Og omvendt er man over det røde, så er det en kendt størrelse, man kommer med. Måske lidt for kendt til, at det vækker interesse. Så det er meget godt at komme op med en blanding til en start i hvert fald. Så kan man senere bevæge sig langt ud på det. På det blå hav, hvis det skulle være nødvendigt. Der skal vi nok kigge på i hvert fald erhvervsledere, som har vældig meget brug for det, fordi det er sådan i dag, så tegner en virksomheds omdømme sig kun for 50% af den samlede profil. De resterende 50%, de tegnes faktisk af virksomhedens ledere. Og det siger sig selv, at det har stor betydning for virksomhedens omdømme, men også for aktiekurser og tiltro til virksomheden, at man har en leder, der er i stand til at synliggøre sig, både ind- og eksternt. Og det kan også have betydning for mennesker, der vil gøre karriere, være på vej op, fordi hvis de ikke viser, hvad de kan, hvad de har i sig, så er deres muligheder for at gøre karriere, den er altså ikke særlig stor. Nu er det jo ikke nok kun at lave sin personlige varedeklaration, sin personlige markedsanalyse, og så finde ud af, hvor man er suveræn. Man skal også gøre noget ved det. Og skal man det, så er det selvfølgelig en god idé at lave en skriftlig strategiplan med implementering, sådan at man er helt på det rene med, hvor man vil hen. Hvis man skal lave en lidt større øvelse, så kan man faktisk prøve at kigge 15 år ud i fremtiden og sætte sig selv det sted, hvor man nu engang vil være om 15 år. Og man skal der definere, hvad laver man, hvor man henne i verden geografisk, hvem er man sammen med, hvad har man af fritidsinteresser osv. Og så derude i fremtiden, så kan man så gå tilbage til nutiden og ligesom prøve at sætte tid på, det vil så sige, man siger 15 år, 10 år, 7 år, 5 år, 3 år, 1 år, 2 år og så måske 3 måneder frem. Så ved man ligesom, hvor man er henne og hvad de første skridt skal være.
Det har stor betydning, at man skriver sin plan ned. En undersøgelse fra Harvard blandt MBA-studerende viser faktisk, at man klarer sig langt bedre, når man har skrevet sine ting ned. Den her undersøgelse den startede med, at man kiggede på et hold, der sådan var sluttet, altså dimitteret. Og der sagde så 3% af dem, der dimitterede, at de har skrevet deres planer ned, og de var helt klar over, hvor de ville hen. Omkring 13% sagde, jamen, okay, vi har tænkt over det, så vi har nok en plan. Og de resterende 84%, de havde ikke sådan nogen planer overhovedet. 10 år efter undersøgte man så, hvordan det var gået de forskellige, og der viste sig, at de 13%, der havde gjort sig tanker, de klarede sig dobbelt så godt som dem, der ikke havde tænkt noget som helst. Og de 3%, som havde skrevet deres planer ned, de klarede sig faktisk 10 gange så godt som alle de andre tilsammen. Og det er altså målt på økonomien, så lykke og den slags ting er ikke med her. Så det siger noget om, det er ret vigtigt, at man laver sådan en plan, skriver sine visioner, sin vision og sin strategi ned, og så også har en idé om, hvordan får man gennemført det her. Det sidste, det bliver sværere og sværere, hvorimod de fleste af os, vi er blevet så gode til at lave strategier, så det er piece of cake. Så altså, tænk meget over implementeringen, når den skal gennemføres. Og det er sådan med fremtiden, at den kan godt være, at den ligger måske 15 år ude i fremtiden, men prøv at holde den inden for en horisont på 3 år. Det er overskueligt, og der kan man altså sætte sig helt konkrete mål at gå efter.